Hej, I er nok nogle stykker, der har nogle hunde, som er lidt bekymrede for nytår, som jo er lige om hjørnet. Der er heldigvis masser af hjælp at hente, og jeg tænker, at jeg lige vil gennemgå nogle af de produkter, vi har på hylden, som måske kan gøre en forskel for dig og din hund. Det kunne også være relevant for dig med en hundevalp eller en ung hund, der skal opleve sit første nytår. Vi kan måske være med til at forebygge en decideret lydangst næste år. Så følg med. Vi har selvfølgelig håndplukket nogle produkter, som vi synes bedst om. Vi har blandt andet Adaptil, som fungerer ved at frigive nogle feromoner, som minder lidt om dem tæven hun frigiver, når valpene ligger og dier hos hende. Og de kan altså have en beroligende effekt. Der er lidt forskellige varianter. Der er både noget til at sætte en stikkontakt, der er en spray, og der er også et halsbånd, hunden kan have på. Du kan godt bruge dem alene, men man kan også kombinere dem med nogle af de andre ting, vi har. Så har vi også sådan noget som Aptus Relax. Aptus er en tykketablet. Den smager af kylling, og de fleste hunde spiser den helt frivilligt. Den skal give cirka en halv til en hel time før det, man nu tænker, hunden er rigtig bange for. Man kan også godt bruge det forebyggende, det anbefaler jeg tit. Og der er mange, der har vendt tilbage med, at det har været rigtig godt at bruge den næsten hele december faktisk. Og man kan godt give dobbelt dosis, hvis der er tidspunkter, hvor man tænker, nu er der stor risiko for, at min hund bliver meget nervøs. Det kan sagtens kombineres med både Adaptil halsbånd og diffuser, og man kan også godt bruge det sammen med receptpligtig medicin, hvis nu din hund får sådan noget. Til sidst er der også Adaptil Chew, som vi har valgt at have på hylden. Det er et forholdsvis nyt produkt, og er lidt ligesom Aptus Relax, en tykketablet, som de fleste hunde spiser frivilligt. Og den har 4 aktive komponenter i. Vi har noget kolostrum, noget grønt te, L-tryptofan og vitamin B. Det er alle sammen nogle produkter, som kan virke angstdæmpende og stressdæmpende for din hund. Man giver dem lidt ligesom Aptus Relax en halv til en hel time før det, man nu tænker kan være skræmmende, men man kan også bruge det forebyggende og i længere perioder. Du kan ikke som sådan overdosere det, og der er rigtig positiv tilbagemelding på det, så en stor varm anbefaling til det også. Mange af produkterne kan som sagt kombineres også med det receptpligtige medicin, din hund måske allerede får, men det kan vi altid snakke om og lige vende med dyrlægen, hvis det er, der er nogen tvivl. Så kom forbi os og kig på det, hvis du har en hund, der er lidt bekymret for nytår.